Det er nu blevet en tirsdag, den 14. maj 2019, og jeg havde under normale omstændigheder været færdig med gruppe 1, gruppe 2, og havde for så vidt også godt og vel gruppe 3 færdig. Men desværre nej, sådan skulle det ikke gå. Jeg var jo alene nede i Skærbæk. Jeg manglede i allerhøjeste grad min trofaste kone Bente, da hun er en fabelagtig god hjælp og støtte, både for så vidt angår at holde øje med heatene, lave heatskema, og har dermed altså nogle utrolige gode oplysninger, som er en værdifuld supplement, når vi skal lave en film. Jeg havde ikke Bente med, fordi hun var på arbejde. Hun arbejder i hjemmeplejen, og de har jo som bekendt weekendvagter. Men det at optage sådan tre heat, som jeg skulle gøre, det er ikke det, der er mit problem. Nej, mit problem var, at jeg jo ikke havde nogle heatskemaer, som jeg selv eller Bente havde udfærdiget. Jeg fik nogle fantastiske fine heatskemaer med i hånden hjem, og kommer naturligvis hjem og skulle lave en film færdig ned fra Skrubbebanen. Og da jeg var færdig med den, ja, så kunne jeg jo gå i gang med de her tre ned fra Skærbæk. Her starter heat nummer 1. Og der har vi i rød Mick Bergenhagen, og jeg er nødt til at sige, jeg udtaler altså ikke børnenes navn med alle efternavn og mellemnavn, det beklager jeg, men det er tidsmæssige grunde, jeg håber, I kan tilgive mig. I rød, der har vi Mick Bergenhagen, i blå, Vilas Åskov, hvid, Storm Thomsen og gul, Loke Farve. Og der er det i gul, Loke Farve, der har lagt sig i front, og han er skarpt forfulgt af de tre andre kollegaer i feltet, men Loke, han har styr over feltet, og ser ud til at køre med en fantastisk fin autoritet. Og jeg har jo mødt de fleste af jer indtil flere gange sammen med Bente, når vi har været ude at filme jer herlige små PV-kører. Og vi kan godt huske jeres navne. Og det er stadigvæk, som det kan ses her, Loke, der ligger i front. Og blå, Vilas Åskov, han ligger på anden pladsen. Og tredje plads, det er Mick Bergenhagen. Og så ligger i hvid Storm Thomsen på fjerde pladsen. Og det blev en sikker heat-sejr her til Loke Farve. Heat nummer 2. Der har vi i rød Thomas Asp, eller Tobias Asp. Vi har i blå Lukas Jebsen, i hvid Tyler Hav og gul Carlos Generik. Og der er det i hvid, Tyler Haup, der er lagt sig i front. Og så ligger rød Tobias Asp på andenpladsen, Carlos Genrik i gul på tredjepladsen, og Lukas Jebsen i blå på fjerdepladsen. Og det er stadigvæk den samme stilling, der gælder her. Og så kører de ud på sidste omgang, og det er stadigvæk Tyler Hav i hvid på førstepladsen, andenplads Tobias Asp, tredjeplads Carlos Genrik og fjerdeplads Lukas Jebsen. Og så skal vi lige have Lukas Jebsen i mål her. Heat nummer 3. Rød Victor Christensen. Blå Emil Nørgaard. Hvid Louise Funk Larsen. Og gul Nora Hansen. Og der er det Victor Christensen og Emil Nørgaard, der har lagt sig i en såkaldt 5-1'er. Rød og blå. Og det er klart. Det er jo en ønskeposition at lande i. Fordi den giver jo som bekendt 5 herlige point. Og dem skal man jo ikke lave ret mange af, før så har man virkelig samlet en ordentlig buket point i pointboksen.
Men det kræver altså lidt øvelse og træning at lave de der såkaldte 5-1'ere. Men det går jo strygende, det er stadigvæk i blå. Emil Nørgaard på førstepladsen og andenpladsen, Victor Christensen. Og mænd både Louise, Funk, Larsen og Nora Hansen forsøger. Men det blev heatsejr til Emil og Victor. Heat nummer 4. Rød, Elias Jamil. Blå, Majs Laursen. Hvid, Niklas Jørgensen. Og gul, Emil Jensen. Og der er det rød, Elias Jamil på førstepladsen. Og blå, Majs Laursen på andenpladsen. Tredjeplads, Niklas Jørgensen. Og gul, Emil Jensen på fjerdepladsen. Og der har Elias og Majs også lagt sig i en 5-1'er. Og det er klar. Det er jo en kanon fordel for det hold, som formår at lave sådan en 5-1'er. Det er også noget, der bliver brugt flittigt i Superligaen, eller Metal Speedway League. Der er de store speedway-kører også rigtig skrappe til at lave sådan nogle 5-1'er. Og der er rigtig mange af dem, der kunne lære noget af jer små PV-kører her. I er bestemt også nogle skrappe nogen til at lave de der 5-1'er. Det ser godt ud, det der. Og så lige splitter igen her en sikker heatsejr til Elias Jamil og blå Majs Laursen. Hvid Niklas Jørgensen på tredjepladsen og gul Emil Jensen på fjerdepladsen. Og så lige sluttede heat nummer 4. Heat nummer 5. Rød Anton Filt, blå Mads Emil, hvid Mike Bergenhagen og gul Vilas Åskov. Jeg håber, I tilgiver, at vi ikke udtaler jeres fulde navne, mellemnavn osv., men det er simpelthen en nemhedsindsyn. Og også fordi vi er en lille bitte smule i tidsnød, eftersom vi skulle faktisk jo have været færdige. Den her film, jeg i øjeblikket er ved at indtale, den lagde jeg ud i går, fordi jeg i min fortvivlelse ikke var i stand til at kunne finde ud af, hvem der kørte, men det hængte altså sammen med, at vi havde fået heatskemaerne med nede fra Skærbæk fra i lørdags. Og det siger sig selv, at de heatskemaer, der var lavet i lørdags, jo slet ikke passede med de optagelser, som jeg lavede i søndags. Og derfor løb Bent og jeg ind i nogle mega store problemer herhjemme, da vi skulle prøve på at have udredet de optagelser, jeg havde med hjem. Men takket være Annette Nørgaard og min samtale med hende i dag, så fik vi udredet problemerne, og nu har vi fået de rigtige heatskemaer. Og her er det så i gul Vilas Åskov og hvid Mik Bergenhagen, der kommer ind på første og anden pladsen, og de har jo også kørt i en såkaldt 5-1'er. Og Anton Filt kom ind på tredje pladsen og Mads Emil på fjerde pladsen. Heat nummer 6. Rød Storm Thomsen. Blå Loke Farup. Hvid Victor Christensen og gul Emil Nørgaard. Og der har Storm og Loke lagt sig i en såkaldt 5-1'er. Og det er jo... Ja, det er jo som om, de også har lært den der fidus med at lave de der 5-1'er. Det er nu slet ikke så dårlig en ting, altså. Og jeg kan i hvert fald sige til jer, herlige unge PV-kører, det er bestemt noget, I skal øve sammen med jeres kammerater på holdene. Og også ude i klubberne. Fordi det er jo noget, der tæller gode og dejlige point hjem, hvis man kan lave sådan nogle 5-1'er. Og nu kan man se her, hvordan Storm og Loke, de sidder der, forrest i heatet. Og det er lidt synd for Victor og Emil, fordi at jeg er fuldstændig sikker på, at det kunne de også gøre, men det har jo et eller andet at gøre med, hvordan man slipper for start. Og der er jo så nogle gange, hvor der er nogen, der er lidt heldigere end andre. Men der er ikke andet at gøre, Emil og Victor, at I må gøre alt, hvad I kan for at gøre det samme næste gang, det bliver jeres tur til at køre. Men sikker heatsejr til Storm og Loke. Og så startede her heat nummer 7. Der har vi rød Lasse Dansbo, blå Mikkel Hansen, hvid Tobias Asp og gul Lukas Jebsen. Og der er det i blå Mikkel Hansen, der er kommet bedst for start.
Og så ligger I hvid. Ja, det vil sige, at det er jo så ikke rigtigt det, jeg siger, fordi det er faktisk lige her Tobias Asp, der ligger på førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen i blå Mikkel Hansen. Men det ser ud som om, at Mikkel Hansen han har indledt en jagt på Tobias Asp. Og det tror jeg faktisk er lige det, der er ved at ske her, nemlig at han ligger an til en overhaling. Det er så det, der er sket, og det skete jo faktisk uden for mit synsvin, og det hænger sammen med, at jeg har, altså det blev en førsteplads til Mikkel Hansen, andenplads Tobias Asp, tredjeplads Lasse Dansbo og gul Lukas Jepsen, fjerdeplads. Så startede heat nummer 8. Der har vi rød Tejle Haug, blå Carlos Generik, hvid Elias Jamil og gul Majs Laursen. Men jeg har et ønske, når jeg filmer, og hvis der sker det, at et heat det bliver for langt, så forsøger jeg på at vise jer alle sammen, altså det vil sige både jer, der ligger forrest, men også jer, der ligger bagerst. Og det har noget at gøre med, at jeg vil gerne prøve på at være retfærdig, så I alle sammen kan få lejlighed til at se jer selv. Og det gør så nogle gange, at der er et par eller en, der laver en overhaling, og den får jeg så ikke set, fordi jeg holder mit kamera det forkerte sted. Det er jeg naturligvis ked af, men det er jo en af vilkårene, når man kun har mulighed for at dække det med ét kamera. Men det er stadigvæk, som det kan ses her, i rød Tejle Haug, der ligger på førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af i hvid Elias Jamil, og så ligger på tredjepladsen Carlos Genrik og gul Majs Laursen på fjerdepladsen. Men det blev en sikker hitsejr her i rød Tejle Haug, hit nummer 8. Altså hitsejr i hit nummer 8 til rød Carlos eller Tejle Haug. Hit nummer 9. Rød Louise Funk Larsen, blå Nora Hansen, hvid Anton Fils og gul Mads Emil Kok. Og der er det Anton Fils og Mads Emil, der er kommet bedst for start. De ligger på første og anden pladsen, og så ligger Nora Hansen og Louise på tredje og fjerde pladsen. Og det er klart, det er jo noget af en voldsom overmagt at blive mødt af for både Louise og Nora. Men det er præmisserne. Og jeg må bestemt sige, at Anton og Mads, de kører altså fint sammen, og de har virkelig også lært at etablere et godt samarbejde, og det kommer jo dem til gode her, hvor de er ude at køre en såkaldt 5 meter. Og Nora, han kæmper det bedste, han har lært for at nå op, men desværre ser det ud til, at overmagten den er for stor. Og det var så en sikker heatsejr til Anton, Filt og Mads Kok. 3. og 4. plads Nora Hansen og Louise. Heat nummer 10. Rød Niklas Jørgensen. Blå Emil Jensen. Hvid Lasse Dansbo og gul Mikkel Hansen. Der sker et eller andet med Lasse Dansbo. Jeg har stående i mine optagelser, at han udgår af heatet. Jeg kan bare ikke mindes, hvad det er, der er årsagen. Og jeg er heller ikke sikker på, at jeg har filmet det. Men det får vi at se. Men indtil videre, der er det i gul Mikkel Hansen, der har lagt sig i spidsen. Og så ligger i gul blå Emil Jensen på tredjepladsen. Og rød Niklas Jørgensen på andenpladsen. Nå jo, der skete det, at Lasse Dansbo, han væltede dernede. Det så ikke ud til at være noget alvorligt, så han trak ind på midten af banen, og heatet det blev kørt færdigt.
Og det blev en sikker hitsejr her til gul Mikkel Hansen, anden plads Niklas Jørgensen og tredje plads Emil Jensen. Og så startede heat nummer 11. Rød Victor Christensen, blå Emil Nørgaard, hvid Mick Bergenhagen og gul Vilas Åskov. Og der er det Mick Bergenhagen og Vilas Åskov, der er kommet bedst for start. De har lagt sig i en 5-1'er. Og det er naturligvis en barsk opgave for Victor Christensen og Emil Nørgaard at gøre noget ved det. Fordi at det ser ud til, at Mick Bergenhagen og Vilas Åskov, de virkelig har styr på at køre sådan en 5-1'er. Og det går jo fantastisk. Og jeg har stået ude og filmet nogle af de her Superliga-matcher, der har været. Og der har der været nogle hold af de store 500cc-kører, der har lavet 4 5-1'er under en match imod en modstander, og modstanderen end ikke har lavet 1 5-1'er. Og det siger sig selv, at sådan et forspring på 20 point, det er svært for modstanderen at gøre noget ved. Og det blev her en heatsejr til med Mick Bergenhagen i hvid og anden plads, Vilas Åskov, tredje plads, Emil Nørgaard og rød, Victor Christensen på fjerde pladsen. Heat nummer 12. Rød, Elias Jamil. Hvid, Majs Laursen. Hvid, Tobias Asp. Gul, Lukas Jepsen. Og der er det hvid, Tobias Asp, der har indtaget førstepladsen, og rød, Elias Jamil på andenpladsen, og blå, Majs Laursen på tredjepladsen, og gul, Lukas Jepsen på fjerdepladsen. Og det er stadigvæk den samme stilling, der er gældende her. Fortsat i hvid, Tobias Asp på førstepladsen. Og rød, Elias Jamil på andenpladsen. Og tredjeplads, Majs Laursen i blå. Og gul, Lukas Jepsen på fjerdepladsen. Og det blev en sikker hitsejr her til Tobias Asp i hvid. Heat nummer 13. Rød Niklas Jørgensen. Blå Emil Jensen. Hvid Tyler Hau. Og gul Jannik eller Carlos Generik. Og der er det hvid Tyler Hau. Og Carlos Generik, der har lagt sig i en 5-1'er. Og de ser også ud til at være godt sammenkørt. Og det er jo et fantastisk fint samarbejde, de har fået etableret. Og det er godt nok noget af en opgave for Niklas Jørgensen og Emil Jensen at gøre noget ved. Så Tyler Hau og Carlos Generik, de ligger virkelig i en flot position her. Og de kører nu ud på sidste omgang. Og det er stadigvæk den samme stilling. Hvid, Tyler Hau, gul, Carlos Generik og tre, Niklas Jørgensen og blå, Emil Jensen på fjerdepladsen. Og det blev så resultatet af heat nummer 13. Heat nummer 14. Rød, Lasse Dansbo. Blå, Mikkel Hansen. Hvid, Elias Jamil. Og gul, Majs Laursen. Og der er det Emil, eller Elias Jamil, Elias Jamil, der er lagt på førstepladsen. Anden plads, Mikkel Hansen i blå. Og tredje plads, gul, Majs Laursen. Og rød, Lasse Dansbo på fjerdepladsen.
og så har vi, Elias Jamil, lavet en fantastisk flot overhaling af blå Mikkel Hansen. Og på den måde, der bringer han sig på førstepladsen. Og så kommer Mikkel Hansen på andenpladsen, tredjepladsen Maja Slaversen og fjerdeplads Lasse Dansbo. Heat nummer 15. Der har vi Louise Funk Larsen, blå Nora Hansen, hvid Storm Thomsen og gul Loke Farup. Og der er det Storm Thomsen og Loke Farup, der er kommet bedst for start. De ligger på henholdsvis første og anden pladsen, mens blå Nora Hansen og rød Louise Funk Larsen ligger på tredje og fjerde pladsen. Og det er jo igen en 5 meter. Og det er klart, den tæller jo altså godt med i den pointstilling, som de to kører har i forvejen. Og det er stadigvæk i hvid Storm Thomsen på førstepladsen, og gul Loke Farup på andenpladsen, Nora Hansen i blå på tredjepladsen, og Louise Funk Larsen på fjerdepladsen. Men Nora Hansen, han forsøger virkelig på, om han kan snige sig op på andenpladsen. Desværre lykkedes det ikke, men det har jo skabt lidt problemer for de to, der kørte 5 meter. Heat nummer 16. Rød Anton Filt, blå Mads Emil Kok, hvid Victor Christensen og gul Emil Nørgaard. Og der er det i blå. Mads Emil, der står til at skal vinde heatet, men lige nu der ligger han, er han på vej op på anden pladsen her. Og det vil sige, at han skal rent faktisk op og overhale rød Anton Fils, hvis det skal lykkes ham at komme op på førstepladsen. Og så lavede han jo altså en formidabel flot overhaling her, men de er jo sådan set holdkammerater, så det har ikke den store betydning, hvem er den, der kommer i mål. Men det blev igen en sikker hissejr til rød Anton Fils og blå Mads Emil Kok, mens Victor Christensen kom ind på tredjepladsen, og Emil Nørgaard på fjerdepladsen. Og sådan endte heat nummer 16. Så har vi heat nummer 17. Der har vi rød Tobias Asp, i blå Lukas Jebsen, hvid Niklas Jørgensen og gul Emil Jensen. Og der er det hvid Niklas Jørgensen og gul Emil Jensen, der er ved at lægge sig i en 5 meter, men rød Tobias Asp var i gang med at forstyrre den, men det lykkedes ham ikke at overhale, selvom han er tæt på at kunne gøre det her. Så det er stadigvæk Niklas Jørgensen i hvid og Emil Jensen i gul, der ligger på en henholdsvis første og anden pladsen. Men hvis rød Tobias Asp kunne komme op imellem de to kører i gul og hvid hjelm, ja, så ville han jo altså gøre nogle gevaldige problemer med den der såkaldte 5 meter. Men det ser ikke rigtig ud til, at det lykkes ham. Så det er stadigvæk Niklas Jørgensen og Emil Jensen, der står til at vinde heat nummer 17. Tredje plads Tobias Asp og fjerdeplads Lukas Jebsen. Og det er den stilling, der er gældende her, hvor kørende kørte over målstregen. Og det kunne man bestemt også se på Niklas. Han slog lige op med hånden i begejstring over heatsejren. Heat nummer 18. Rød Mik Bergenhagen, blå Vilas Åskov, hvid Louise Funk Larsen og gul Nora Hansen. Og der er det igen Mike og Vilas, der har lagt sig i front i en såkaldt 5 meter igen. Ja, det, jeg lider virkelig med Louise Funk Larsen og Nora Hansen. Det må jeg sige.
Og det blev her en sikker hissejr til Mick Bergenhagen og Vilde Såskov. Og så har vi her hit nummer 19. Rød Tyler Haugt, blå Carlos Genrik, hvid Lasse Dansbo, gul Mikkel Hansen. Og der er det rød og blå Tyler Haugt, Carlos Genrik, der er lagt sig i spidsen for hit nummer 19. Og det er stadigvæk rød Tyler Haugt og blå Carlos Genrik, der ligger på første og anden pladsen. Og de kører nu ud på sidste omgang. Og vinder så her de fem eftertragtede point. Så har vi hit nummer 20 om et øjeblik. Den starter her. Der sker det desværre det, at blå og gul de styrter lige herud for, hvor jeg er. Og det så bestemt ikke rart ud. Men de er jo nogle tabe unge mennesker. Så de deltager begge to i den efterfølgende omkørsel. Og der har vi Rød Storm Thomsen i blå. Louise, eller Loke Farup, og hvid Anton Filt, og gul Mads Emil Kok. Og der er det rød Storm Thomsen, der ligger i spidsen, og andenpladsen, det er hvid Anton Filt. Og tredje plads, Loke Farup i blå, og fjerde plads, gul Mads Emil Kok. Og der ser ikke ud til at være nogen ændringer undervejs i hit nummer 20. Så det bliver en sikker hitsejr til Storm Thomsen. Anden plads Anton Filt, tredje plads Loke Farup og gul Mads Emil Kok på fjerdepladsen. Og så skal vi have kørt hit nummer 21 og hit nummer 22. Og der foregår det ved, at de unge kører får lov til at vælge bane, altså hjelmfarve. Og så er der lige her et par mellembilleder, inden vi skal have kørt heat nummer 21. Det er den, vi gør klar til her. Og så gik starten. Og der har vi i hvid og gul, rød og blå, rød Elias Jamil, blå Miles Laursen, hvid Storm Thomsen og gul Loke Farup. Og der er det gul, Loke Farup, der ligger i front. Og han er godt jagtet af rød, Elias Jamil. Og så ligger blå, Maja Slaversen,
på tredjepladsen og Hvid Storm Thomsen på fjerdepladsen. Men det er stadigvæk Luke Farup, der ligger på førstepladsen her. Men han blev så over her. Så det. Men nu ligger Rød i Elias Jamil klar til en overhaling, og det er faktisk det, han gør her. Og på den måde, der bringer Elias Jamil sig op på førstepladsen, og gul Luke Farup bliver så skubbet ned på andenpladsen. Og tredjeplads Majs Laursen, og fjerdeplads Storm Thomsen. Og så har vi omkørsel nummer 22. Der har vi i rød Mick Bergenhagen. Vi har i blå Carlos Genrich, i hvid Vilas Åskov, og i gul Tejle Hav. Og der er det i gul Tejle Hav, der er lagt sig i spidsen. Og så ligger i hvid Vilas Åskov på anden pladsen. Tredje plads Mick Bergenhagen i rød, og blå Carlos Genrich på fjerdepladsen. Og det er så i gul Tejle Hav, der kører over målstregen, som sikkert vinder af heat nummer 22. Og så skal vi have delt præmie ud. Det forestår stævnespeakeren og Annette Nørgaard for, at det går rigtigt for sig. Thank you.
han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig.